God aften. Så er der chili con carne. Det får man ikke forstoppet sig. Det får man allerhøjst luft i maven af for. Det er sådan noget mad, der ligger lidt mere let i maven. Det gør ris. Ris med fiskefilet. Ligger også sådan lidt let i maven og ris med tun og sådan noget. Jamen, jeg kan godt mærke det mange uger siden. Flæskesteg, jeg fik sådan mærkeligt mave. Jeg tror det er fordi det er sådan noget gammelt. Der har været lidt bakterier, sådan noget datotilbud. Det kan også være, at de er opbevaret det forkert. Forkert temperatur, de ligger hos nogle åbne nogle. De der steg, de ligger hos nogle åbne køl. Jeg tror ikke, der er 5 grader der. Det kan også være det. Kødbakker ligger i sådan nogle åbne køle nogle. Så skal vi lige have det her væk, jeg skal lige hente min gaffel. De er også, den brug, de er også ombygget alle de der åbne køle nogle, hvor der ligger pålæg for os. Der kommer så nogle lukkenår med plastiklåg på. Der er også mega varmt, fordi der også er blevet varmere. Så de har sådan nogle åbne kølenår. Men altså, der er jo kontrolbesøg på fødevaremyndighed, de kontrollerer temperatur og sådan. Og der er mega varmt i deres butik. Ligesom at komme ind i en svømmehal. Lad os putte noget på. Faktisk hele sådan en butik der burde køles ned til 15 grader eller sådan noget. Det vil koste mange penge, ja. Og alle de der køleskab med kompressor står, de giver helt vildt varme, sådan nogle kompressor der. Sådan et supermarked, de der køleskab, der står og kører, de laver varme, de der kompressor der. Så skal en masse tamari på. Der kompressor til køleskab og fryser udvikler en masse varme. Så er den her tom. Peber er ikke så vigtigt, men skal bruge den, og har det og mega billigt. Kostede 6-7 kroner eller sådan. Og så det her chili con carne på. Der er lige en sæt tilbage, vi skal have en ny en. Men lad os vente med at åbne den, så skal vi bruge den. Lad os bare smide med her. Åben er i morgen. Nej, der er to flasker med gamle mor købt. Det står her. Det er sådan lidt af dem. Ketchup er ikke åben, men nu skal huske på den her. Glemmer at spise hele tiden, må jeg så få spist den her. Lad os se, jeg tager den. Jeg glemmer at spise det hele tiden. Nu stiller den lige op foran mig her. Lad os komme ind til den her. Lad os bare koge nogle, eller lave noget ris. Det samme som det her, så det der tomatmad.
Så lad os gøre det lørdag søndag på den spis, den stod der over et år. Den her. Kog noget karrieris med noget luner, det der, og så et eller andet på. Så jeg vil gerne spise nu. Så må det ikke sådan, jeg gør det, fordi min rengøring. Det her, vi rydder væk. Putter tingene på plads. Tørre boring. Min rengøring består det her. Jeg når nok ikke mange af de ting, jeg har forestillet mig med kørekort og bil og flycertifikat og alt muligt og sådan noget. Så jeg må bare få, jeg kan få et bedre liv alene i min lejlighed, hvis jeg får min gæld ned. Så jeg har allerede 1000 kroner hver måned nu. Så er der 1000 kroner hver måned, jeg kan ikke mærke det, fordi jeg har så under 2000 tilbage nu, men så hvis jeg ikke har det, så er jeg på 1000. Så den næste måned har jeg lidt over 3000 måske tilbage. Det er nok 200 kroner om dagen. Men altså 3000 er altså ikke nok til at købe alle de ting, jeg mangler at rejse og sådan noget. Så oktober er der næsten 3000 mere ekstra. Så er det der på 0, jo. Så kommer der ikke til at ske sådan noget med, så kommer til at være samme penge næste to år. Så jeg kan sagtens bo i sådan et etværelses, men så kunne jeg sikkert være sådan en på under 30. Det kunne godt bare sådan et etværelses, så kunne jeg. Jeg kan sagtens bo på sådan et etværelses lejlighed på omkring 40 kvadratmeter. 35, 40. Jeg ligger og sover i stuen lige med nu. Min toværelses på 65 kvadratmeter vedbæk i et års tid. Noget der hedder Flintemark med stue med have til. Jeg lå og sov inde i soveværelse på en madras. Jeg havde ikke en eneste gæst i hele år. Min søster kom uventet forbi. Fordi hun skulle hente en guitar. Hun kendte nogen, der boede der, skulle hente en guitar. Kom hun forbi med min mor der. Det er eneste gang, hun har besøgt mig. Det er så 20 år siden eller så. Toværelses i det der Flintemark i Vedbæk med sådan en lille have, faktisk meget god lejlighed. Den lå jeg på en madras på gulvet her engang, sådan en sengeramme. Boede jeg der et års tid, flyttede jeg hen til et værelses også i Vedbæk. Tæt på Vedbæk station. Så
værelses, en god, sådan et værelses på over 50 kvadratmeter, sådan en stor et værelses med et stort spisekøkken og stor entré og et karbadeværelse. Så flyttede jeg til Lundtoft, 20 år siden nærmest. Jeg skulle lige bo der et par år. Det blev så til 9 år. Det blev til 9 år, så kom jeg hertil. Og der er sådan nogle gode etværelses i min boligafdeling. Der er sådan nogle rigtig gode nogle på 45. Sådan en kunne jeg godt tænke mig. Så jeg kunne flytte hen til sådan en. Der vil huslejen blive sådan nogenlunde som nu, tror jeg. 5.000 om måneden, tror jeg. Altså efter renovering. Jeg ved ikke, hvad huslejen er. Det er måske ikke huslejen. Det er 3.500 uger, eller så ved jeg ikke. Og så stiger huslejen 40%. Så bliver det nok sådan lidt under 3.500. Og det er det samme, som jeg har nu, så. Så vil jeg få endnu større kælderrum, fordi kælderrummet er større end den her blok her. Så er der også strøm i nogle af dem, tror jeg. Så er der også rigtig mur imellem kælderrummene. Der er sådan muslings. Her der er sådan noget træ. Men du må ikke være i stuen. Jeg vil ikke bo i stuen her, fordi folk kan nærmest kravle op på altanen om natten. Så det tror jeg så ikke. Skal ikke have nogen stue. Jeg vil helst op på anden seng. Så skal man ikke bo i stuen og skal ligge og sove der. Folk kommer kravle op på altanen om natten og så. Helt skruet sted, hvor der er dørtelefon. Der er der ikke kun af. Helt skruet på en 3/4 sal. Og så med dørtelefon. 3/4 sal og så dørtelefon. Kan man ikke hæve. Så skal jeg over i højhusene. Næs. Jeg har lidt køkken, der står der. Så morgen er vågnet. Så er altså 2.400 kroner færdige. Så lad os stoppe videoen.